mennesker bor til de byer. Nogle mennesker bor i en by, der er stor. Nogle mennesker bor helt højt tæt på himmelen. Nogle mennesker bor helst tæt ved jord. Men Tobias Toft kan bo, hvor end det så er. Hans båd den sejler til de skønne steder, der er. Nogle mennesker går på kontoret. Nogle mennesker går på fabrikken hver dag. Nogle mennesker går på en skole og lærer. Nogle mennesker går rundt i ord i mag. Men Tobias Toft